Han er faktisk frisyr, du har. Ja, men det er også det. Jeg har også betalt lidt meget for det skin her, det er lidt dumt, men hvad koster det? Det er jo sådan et eksklusivt skin til en telefon. Jeg tror ikke købte en telefon, men jeg betalte en for den, der havde en god 350 kroner eller sådan noget for det skin. Nå, okay. Det er ikke en vanvittig dyrt, men det er sådan, så har jeg lige sådan lidt et skin, som der ikke så mange andre, der har. Det er lidt sådan et specielt. Telefonskin? Ja. Jeg mangler stadig 2 damage med assault rifle. Ej, det er selvfølgelig uheldigt. Jeg mangler at revive en spiller en gang mere, tror jeg. Det kommer ikke til at ske i dag, Kvind. Skal jeg lige se. Overtime. Ej, jeg mangler 2 gange. Det er fordi, jeg har revivet dig med en reboot bane. Det tæller selvfølgelig ikke. Det skal være, når du er knocked. Og så mangler jeg stadig lidt af de der kills der. Man skal dele. Ingen har endda ikke mere skjold. Hvor hende nede i græsset? Er det ham, det er ham der? Ja. Nice. Det var ham. Ja, det var det engang. Det var det ikke. Ham den anden havde ikke mere skjold. Han nåede nede i marken. Åh, oh, ja, han, jeg kan høre. Oh shit. Han er skadet meget. Lidt. Han døde. Han skadet han 2x8. Hvad fanden sker der? Ja, han er ikke engang. Han er skaldet for skjold. Ja, det kan vi godt se. Det var godt skudt i det der. Hans mate kan ikke nå at ramme. Hvorfor kan jeg ikke ramme ham? Jeg rammer ham kun 20. Lidt uheldigt. Hans mate er nede med mig eller så. Maten er knocked. Der er en opstået, ikke? Ja. Han død. I fail. Det måtte det næsten være. I dag havde armor boxes. Ja, det var vildt, hvis der var flere. Ja, jeg ved lige, hvor de skulle være henne, så. Så skal de være kommet okay, nu, de skal komme bagfra, simpelthen. Han har endelig liv her med mig. Oh, fuck, I er bag på mig. Nej, den anden er her. What? What? Han rammer bare igen, okay. Knocked. Kom med, han skrættet for skjold. Nice. En skaldet, en nok. Han over dig. Han fik mig. Der er ikke spawnet en eneste kist i Broken. Det er vildt nok. Der var heller ikke nogen i det røde. No, jeg fandt ud af ingen. Nu op på det lille styr efter mig. Hvad er der i den? Han har ramt noget. Jeg har noget på taget og ramt 18. Ja, der er ikke engang noget skjold. Let's go! Kom! Oh, jeg kan spraye jo! Oh shit! Vent, hvad? Jeg var ikke væk fra den? Oh, han er så lort med os. Ja, nice. Der er selvfølgelig lige der en trap. Ja. Det gør der. Der er ikke match. Hvad skal man også med Mats? Uffe, er du muted? Hallo? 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 Nu virker det, super! Min shotgun kunne skade lidt, det går super. Nej, ham der, han er så low. Det er ham her også. Han skøfter. Oh. Dang it. Han er død, ham her. Det var lige ham, dobbelt. Ja. Lige sådan en dobbelt HS. Jeg fik din AR-kill ting der. Det er ikke bare kill, men damage. Lidt skuffende, jeg egentlig ikke fik den. Ja. Nu har jeg været så længe om det. Det er faktisk rigtigt. Åh, han er så low. Det er jeg også. Jeg ramte ham en gang, men det var ikke nok. Får jeg lade den på lagmanen? Jeg har lyst til at lade den på lagmanen nu. Hvor er lagmanen? Han er lige her. Nej! Så kan du bare tage. Nej. Jeg er glædet lige ned fra lagmanen. Kønne. Attempt number 2. Jeg har en mini til dig. Det er jeg bare glad for.
Dog kun i en. Åh, det er jo lava. For jeg smed på lava. Oh, jeg har chop smashes. Nej, men jeg prøvede en slurp, så jeg burde få... Ja. Nå, men det... Kom her. Det er mærkeligt, det der World Cup, det med, at de skal have random skins på. Ja, men det er vel sådan, at man ikke kan target folk. Ja, yeah, true. Men det er også bare nederen, for der er nogle af de der skins, hvor der er, sådan, der er meget, der stikker op. Ja. Så det er jo bare en ulempe. Man burde godt selv må vælge, så er det bare ens egen skyld, man vælger en, hvor alle targeter. Ja. Og det skal ikke være en ulempe, altså... Og man kan jo være uheldig at få lidt træls skin, som bare er nemmere spot. Ja, eller hvis man får det der robotskin, det er jo kæmpe ulempe. Ja. Og så ham der næsen, også her. Altså en næse, hvor hovedet, eller hatten der, den går... Nå, den er meget der. Højere end alt andet. Er det den der, hvad hedder det, nødknækkeren der? Nej, den er også stor. Men der er også en anden, der er sådan, jeg har skinner, hvor jeg viser det efter der, hvis jeg husker det. Ikke godt for at købe det, det var kæmpe dumt, men det gør jeg. En død, han var alene. Der er en drone, der er fanget hernede, hvis vi mangler skyld. What? En ramt af en trap. Okay. Nej, nice, den anden er der sammen. Den er skadet 100% job. Den død. Nice. Den skar ham. Ja, jeg har. Og den ramte mig, som jeg ved ikke, hvor de var her. Du er også. Ja, der gik det. Nej, der kan man ikke bygge her. Oh my god. Ja. Du er så meget at gøre lige der. Oh my god. Jeg vil ikke mit der. Nej, så rammer jeg ikke. Åh, jeg fik skinnet der. Rappet. Ja, der er også. Okay, det er animeret, det vidste jeg ikke engang. Det er meget nice, så. Ja, det er faktisk ganske udmærket. Kunne jeg skulle se de dumme skin. Nå ja. Hvor er det, når du var nissen, det er rigtigt. Hvor er han henne? Jamen. What? Jo, hvis man får skin som det, så kan man jo ikke snipe. Nej, folk. Tror du så ikke også, man kan lige sige, hey, Altså, der er en, der brugte det her skin i går. Det er også sådan lidt, at det går sådan noget højere stadig. Ja, med ørerne der. Ja. Tror du ikke godt, lige man kan sige, hey, ja, det der skin der, det er... Jo, der burde nok være et eller andet med det. Okay, nu finder vi godt der. Nej, det bliver ret for helvede! Det bliver ikke godt alligevel. Det bliver spændende, hvor det lander. Det lander på mig, for dig. Det jeg mente var, at det kunne have været godt. Hvad er det? Hvad er det? Og der. Død. Nice. Alt. Han er her. Han er ramt. Han har ramt rigtig meget. Nice. Nice. Fint nok. Nice. Der er flere. Jeg må skyde med proximities. Åh, yeah. Oh, shit, jeg nåede ikke at boome mig ind. Fuck. Jeg skal lige, ja... Lige reload i stedet for, hva'? Han er ikke meget liv. Nice. Og challenge! Med Riz & Ufi. Ja. Det var derfor, jeg lige døde. Det var godt. Skal bare skynde dig ind. Bare helt ude. Ja. Ja, ja, for helvede. Jeg tror ikke, de aner, du er der. Hallo, motherfucker! Nej, det er ærgerligt. Nej! Også ærgerligt, der ikke er nogen af dem, der er vores væg. Ja, det er det, jeg tænker, men det var ikke nogen af dem. Sådan, at man skal have gjort et vist antal damage, eller der skal være et vist antal players i live, altså der har gjort mindst damage,
i stedet mister liv. Nå, har de gjort det? Ja. Oh, fuck. Så man ikke bare kan sidde og spille den af i... Præcis. Der er to. Der er en mere, der kommer. Jeg er lige. Han er low. Det er jeg så også. Han er død. Så hallo und herzlich velkommen. Du er lige ved at ske igen, er jeg død off-spawn. Det er... Good not. We play games. Yes, jeg spiser lige en masse is her. Når rebooter. Er den virkelig så høj, når den rebooter? Hvad, han er... Var man i live så? Nej, okay. LOL! Det var altså færdigt. Ja, men det var også det. Så nakkede jeg ham, mens han var spawn, og det... Jeg tog mine til dig. Ja, den ene han er rigtig low. Han er nok, den danser. Nice. Gamer moment, man kan jo egentlig, vi kan egentlig bare stå her og campe. Hvad så? Fordi jeg ved i hvert fald, hvis det havde været os to, så havde vi gået 100% efter football. Ja. Nice. Jeg tror næsten, det bedre kan betale sig at gå ned i husene, i forhold til at gå rundt og loot der. Jeg tager det tilbage! Så sparker du også lige lidt bold der, kunne jeg? Ja, der var lige lidt fodbold der. Men jeg sad og så, jeg sad og redigerede det der, vi spillede i går. Mm. Ham der, i Snorby, der sad i en busk. Sådan ind midt i det hele, hvor jeg sådan lige pludselig fik chok. Og så sætter jeg en trap, og rammer ham, mens han er på busken. Og busken forsvinder ikke. Nej, han har ramt 150 igen busken. Og så skyder jeg ham med en pump bagefter. Og der dør han bare. Fordi busken ikke tager skud. Okay, det er fandme mærkeligt. Ja. Men han kommer lige ved mig, ja. Han er skudt ned. Pinsning. Det virkede. Jeg er lige en kant. Oh shit. Nice. Perfekt til challengen, Nufi. Mangler du en med? Jeg mangler lige den sidste her. Rammer det ikke engang. Oh. Nu rammer de begge så. Au. Der er en her med en, der hukker. Han er nok. Ja, jeg bliver lige ned til min op. Jeg vil lige ramme af. Gjorde det bare. Inden derovre er de der? Jo, jamen den er lige på kanten over omkring dem. Så vi skal lige skubbe på derovre af. Vi kan også bare launch op på dem. Vi er nok, der er en mere nok fra det andet hold, så der er en, ja, der er en tilbage på hver hold. Må det være. Men han er blevet... Ej, jeg tror der er en på hver hold. Jeg går ned på ham der. Sidst der. Nej, okay, super. Ja, han nåede lige at dræbe ham den anden. Så kommer vi bare i joinker. Kæmpe joink. Fest! Nej, jeg vil nødvendigvis. Løg igen. Hey. Fuck, man. Det var fandme vanvittigt. Altså, det var fuldstændig dominant. Altså, næsten dobbelt så mange point. Jeg næsten dobbelt så mange point som nummer to. Det var fuldstændig andet. Jeg har aldrig hørt om ham før. Det er heller ikke. Hold kæft, han flækkede alt. Og se, det er news. Ja, jeg så det der med Dusty. Ja, yeah. Coming soon. Think back. Men der er ikke kommet noget andet info, de kunne godt lige have teaset en lille smule mere. Jamen det er det, de gør. Altså, der kommer et leak i dag, så kommer der i morgen, et i overmorgen, og så et sidste, må være onsdag, og så kommer sådan en ny sæson torsdag. Altså, fordi der skal ikke komme for meget jo, af det gamle tilbage, så bliver du jo helt gammel map, og så Paradise og sådan noget, det skal jo ikke, det kan jeg godt lide på her. Nej, jeg håber, det bliver sådan lidt en fusion af det gamle og, yeah, det nye her, ikke? Er det sådan noget med, at det, altså, så over sæsonen, at der så er nogle gamle ting, der kommer tilbage i nogle uger måske, og så... Ja. Yeah. Det kunne man også gøre. Ja, så det var sådan nogle tidshuller, der var egentlig. Ja, præcis. Som flyttede sig rundt på mappet, sådan, så den del af mappet blev ligesom det var. Ja, ja, noget i den stil. Så kommer et hold overfra. Ja. Lige på mig, ja. Må jeg lov til at mætte her. Han har skalet ham der. Nice. Ja, nice. Jeg skulle ikke skud til den her. Oh shit! Oh, oh, oh,
Jordan! Det er ikke min det. Prøv lige at poke min medkit. Ja, jeg lader min sådan ligge tilbage. Ja, nok min suspekt. Åh, hit. Fuck. Hold lov til der. Der er en mere kødt. Ja. Jeg fik altså den. Jeg fik også bare stå to sekunder, da han havde åbnet døren og poppet medkittet, så nakkede han dig. Jeg forstod heller ikke, hvordan det er. Ja, det er lidt uheldigt. Jeg prøvede at smadre den der væg der, og så stoppede den bare med at slå. Ja. Skogkamp, ikke? Mm. Den kan jeg godt lide. Hvis det er bedste tre, så kan jeg godt lige se alle mapsen. Ja. Inden det går hen og bliver for kedeligt. Men jeg kan ikke sidde og se 6 Fortnite-kampe. Nej. Folk er simpelthen ikke aggressive nok. Der er en lama. Burde jeg lande på den? Ja, så jeg lander... Nej, så løber jeg ned til loot, ikke? Okay. Nej, jeg lander bare på den her. Jeg lander på contesteren med. Jeg kan skyde over, men... Nej, det kan jeg ikke. Nå, det er vildt. Jeg har laseret en derinde, der kan jeg skjold. Han er meget løb. Push. Den der vil jeg da gerne lige have. Jeg har headshotet ham den ene. Jeg kan ikke komme forbi her på grund af træet. Er der ham den bag nede også? Oh shit! Der er en laser med. Der er lige mistet en rigtig mange skud. Åh, oh, man. Fisk, han er så midt. Der fører jeg dig også. Oh! Kill him! Kæmpe sweat. Kan du ikke ramme strømmen? Og. Oh. Er du småt på? Du skal bare løbe. Du skal bare løbe. Jeg skal faktisk ret langt. Oh shit. Ja. For helt. Er det for mig? Det er det. Okay, super. What? Det er jo super. What the? 8 kills, Anders. Og han ligner lidt en boss. Altså det... Crouchwalket lidt efter dig. Lad mig lige... Ej, lad os lige hurtigt spækker. Yeah. Shit, jeg har fået en gave. Jeg har også en gave. Han har 5 HP. Nice. Nice. Au! Ui. Hvor du også taget fødselsdag i dag? Ja. Fan med mange gaver. Jeg så nemlig den var der. Så tænkte jeg bare, var det heldigvis, du har så fundet en gave. Og så tror du egentlig, ja. Oh shit! Ja, oh, jeg er nok en her. Ja, det var det ham, der snipede mig, tror jeg? Det er du ikke. Han fandt kommer med mig. Snakke en her. Ja, jeg har også snakket en her. En gave. Fundet mange gaver. Mhm. Vi har fundet 2 hver, ikke? Jo. Er den her, er det her i zonen? Fordi så ville det være meget fede herinde. Ja, vi er lige på kanten. Der er et bål. Empty scream. Så skulle vi sgu fjerne alle væg, man ikke kan... man kan godt ja, ja. Det bliver også gjort. Det var. Så laver vi bare en borg her. Skal vi have 4 bål, Luffy? Kønne, der er plads til mange flere bål herinde. Ja, faktisk rigtigt. Plads til rigtig mange. Vi skal også tage gulvet, Kønne. Også selvom der ikke er nogen, der kan komme op nedefra. Så skal vi tage gulvet. Vi er ikke i næste zone. Vi skal længere mod syd. Hvis jeg så nogen gør det her, ikke, så ville det komme meget ind på, hvilken humør jeg var i forhold til, om jeg synes, det var sjovt, eller jeg synes, det var sjovt. True. Hello. Han er et skud. Han er mere end et skud. What the heck? Skål nu. Så bliver vi selvfølgelig bare læse de andre nu, gør vi ikke? Nej, har jeg bål? Jeg har et bål. Åh, han har også et bål, ham derude. Ja, det var også rigtig dårligt call af mig, for jeg sagde, at han var low. Det var han egentlig ikke sådan, men jeg var lidt... Jeg skallede ham, men det betød ikke, at han var low. Det er my bad. Han har skallet ham der. Nice. Det er det første game, vi nogensinde har spillet, hvor jeg har vundet 50. Sådan, hvor vi begge to. Nå, det er rigtigt. Når en anden kommer hernede med mig.
Han døde. Åh, fuck, jeg sidder det er sådan, du Hallo. Ja. Jeg er nede. Han er på dig. Han er nede. Ingen dødstress. Og nu får I live. Men I virker selvfølgelig. Yay. Og hvor meget dødstress fik du? Jeg fik 6. Jeg fik 7. Oj, nu får I på toppen. Lo. Men der er der folk ved der nu. Ja. Kan I lige hurtigt hente den her shotgun? Det kan jeg godt. Altså, kan jeg ikke gøre noget. Det er godt call. Ja. Lige her den der. Det kan jeg godt. Det kan du godt. Kæmpe godt kort. Oh shit, der var en ned i kælderen. What the fuck? Byg. Så kommer jeg. Oh shit. Så må jeg tage det. Han bangede sig selv, tror jeg. Der er en, der døde af et bang der. Han bangede sig selv. Det er selvfølgelig... Ja, det er det, jeg siger, du har styr over det nu. Jeg styrer på det. Det er helt han sagt. Jeg vidste, at du ville klotche eller noget. Det var et skørt sted, du åbnede den gave, Lille. Jamen, den var oppe i kisten der, jo. Oppe på skal hylden. Den åbne, så er det klart. Ja, jeg kunne holde den. Så skulle jeg tage op og hente andet loot, hvis jeg skulle kaste den et andet sted. Så kunne jeg kaste den der, hvor jeg stod jo. 200 IQ. Jeg synes kun, det var 185 IQ. Det er også godkendt. Det bestod. Stod. Men det er 130 IQ for at være med i Mensa, eller hvad det hedder. Så det må jo være godkendt. Det må jeg bestå, altså. Kan du holde en mini? Tænk at komme ind i det der Mensa der med 130 IQ. Så er du bare den dummeste der. Det er fandme ærgerligt, det er. Ja, true. Jeg ville have været medlem af verdens klogeste mennesker, men verden ikke. Ej, det var faktisk ret noget om. Ja. Er du flere minis? Der var en. Jamen, der er sgu en. Jeg tog nogle chokes basis i stedet for. Så vil jeg faktisk hellere være lige udenfor, sådan som man er den klogeste i pøben. Ja, yeah, true. Shit! Er det en over os? De er oven på os. Jeg prøver... Ja. Nej, jeg er på 70 skjold. Kan du lige holde? Jeg sad fast i min reload. Oh! Jeg rækker vildt. Crank. Okay, super. Jeg skader min shotgun ingenting. Skade på 5? Nej, ikke 5, men skade 20 eller sådan noget. Okay, super. Okay, han fik den der. Han lavede getting in. Ah, der er ikke så meget godt i. Kom mig ud af dig. Min mor stadig, når jeg er i nøgen i hende. Ah, Muffy. Nu bliver det lige pludselig seksuelt. What? And you never played Tuber Simulator? Og jeg lukker fedt, fordi jeg sved som en penis. Super. Jeg sveder meget. Det er det, jeg kan vente. Er der flere nu? Ja, der var en rød hætte. Var det en rød hætte? Ej, hun er low, hello. Hun har en gave med. Ej. Det er ikke rød hætte, der kommer med gaver normalt, er det? Jo. Er det? Okay. Det er rødmanden. Rødmanden? Nej. Er nok. Hvordan røg han hen? Ja, søn kommer også. Det har han ikke. Han er HV'en så engang. Han er død. Jeg har dem begge to. Good for. Get Jens. Absolut Jens. Nå, så er det der healing, du kan holde, hvis der. Det er der. Jeg kan ikke holde det store.
Jeg har for mange store. Jeg har slået dem. Kommer nogen andre også? Ja. Jeg har en FG. Det er lidt uheldigt. Ja, det er fint. Jeg er ind i zonen, det er perfekt. Super! Det er så godt, vi har masser af healing. Jeg tror måske, jeg rammer selv. Med den FG. Jeg tænkte også, det var hardcore at tage den frem der. Åh, der er en guldvending. Der er en guldvending lige der, køn. Ja, men den lander på guldvendingen. Right there, mate. Oh. It's fucking golden vending right there. Hvad er lavet? Jeg lander bare på nogle dæk. Nej. Lander på en dæk? Nej, på nogle dæk. Åh, lander du på en dæk? Nå, der går vi. Ej, okay. Oh my god. Der er skaldet fra skjold. Sådan her. Det er en close på mig. What? Nice. Han er low. Han er 8 HP. Jeg bounced den af på reboot vanen eller hvad? Nej, det var et tidligere kæde. Ah. Han lander lige. Han lander på mig. Han lander lige her. Mig. Jeg kan ikke se ham. Altså, jeg sidder fast i min. Han er død. Jeg tanker bare hans. Han er low. Nice. Jeg skulle lige til at sige, at jeg tænker bare hans mates. Jeg sad fast i mit eget guld. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Hvor er Mike Hønner? Er der kun den ene rift der? Okay. Skal du have burger, manden? Det var det, jeg tænkte. Så tager burger. Nej. Jeg tager burger. Jeg har altså rift. Jeg skal tage burger. Hvem er din lille bandit? Kæmpe jøjn. Ej, selvfølgelig er du heldig, at du lige fik sådan væk, ja. Den er ikke rammer overhovedet. Der er to! Ja, vi lå. 1 HP. Oh, jeg faldt ned, kønne. Han er 1 HP, jeg med. I det 1. Tak, kønne. NP. Jeg har et medkit til dig, kønne. Nice. Jeg går lidt ned. Han har set mig, han ikke. Han blev ikke ramt. Og kigger meget træls på os der. Han har ramt 70 op. Nice. Holder han forhåbentlig kæft. En der rullede ned til mig. Han har ikke meget liv. Og det har han, nu har han ikke meget liv. Han er nok. Kom rundt, lad være med at se til ham. Det var stadig sin bold, eller hvad? Han er lige der. Det er i bold. Oh shit, han er henne. Hvor er han henne? Jeg ved ikke. Han er 44, 2x44. I lå den. I hvad er det lå? Det er det kommer til at blive et klassisk nu 4 kønne game. Jeg er lige... Oh shit. Jeg tog tilbage. Jeg er så lå. Jeg er også død. Han er lige der. Så går jeg lige skadet om 115 i hovedet til sidst, det var lige ved at gå reelt lidt af Nufi. Og nu vil live igen! Så healer dig! Heal mig! Okay, man får healing efter tid, men man kan bare ikke med shockwaves. Okay. Hvad er nok? Jeg fik... Nå ja. Ja, du mens jeg healer dig med det der. Dæk! Usha! Det var heller lige ramt dig i hovedet med det sidste skud, ellers var jeg døde i. Det var heller...